Så vi kommer ned i kælderen her hos Jean, som lader smage direkte fra fad. Og det er altid en lidt anderledes oplevelse, men også en meget autentisk oplevelse at få vin fra fad. Og her er en flot hvidvin. What is it? Saint-Joseph, white. 2011. The new vintage. Yeah. And what is the blend? It's a blend Roussanne and Marsanne, 80% Marsanne, 20% Roussanne. Mm-hmm. So Roussanne maybe is the flavors, yes, the charming, yes, the charm, and Marsanne is the body. Yes. So Marsanne and Roussanne. Marsanne og Roussanne, som er de to hvide, man bruger i Norge til at blinde. Og nær lige selvfølgelig der, hvor Vionier reagerer med i Saint-Joseph og Croix d'Anitage. Der er det de druer. Og han omtaler også netop Roussanne som værende den parfumerede, og Marsanne den, der giver kroppen fyldighed og struktur, ja. Det smager ikke tosset, hva'? Nej.